vil jeg have den glæde at byde alle sammen rigtig hjertelig velkommen til et helt nyt indslag i forbindelse med egnsfesten, nemlig vores egnsrevy 1982. Skønt fødselstallet er særligt faldende, når udvider med ungdomsskolen, hvor skæbnevis er skattekroner. Men måske har det vise råd vurderet egnens kvinder i den såkaldte fødedygtige alder og deres fyrer til at være mere produktive end landsgennemsnittet. Så der bliver noget, det var til piger. Ja, Rasmus Christensen. De er jo kendt vidt omkring for deres kvæg og græd. Jo, der har navnet godt borte fra hånden, så har hun brug og sit på mit besætning, og jo, det må vist sige, så der var kendt fra. Ja, Rasmus Christensen, de er også kendt for deres utraditionelle måde at byde de nyfødte kalve velkommen til verden på. Er det virkelig rigtigt, som man har læst i dagspressen, at de giver deres nyfødte kalve en flaske rødvin, så snart de er født? Og hvorfor gør de det? Jo, det er rigtigt nok. Og det er bare ikke at gå små og sige. Hvad var? Er det en slags kvægsygdom, som har set her fejlen? Nej, det er så, hvad skal vi sige, er det virkelig nok så en alvorlig maveinfektion. En aften tur i Thorsø, det må da være skøn. Thank you.